Hej og velkommen. Jeg spiller med min fætter Lukas. Det er min første video i dag. Og vi spiller Prison Tweener 3. Jeg spiller Jack. Jeg spiller Mordekaiser. Og vi har en random guide, jeg kender med. Vi spiller Malphite. Og vi må Katarina runde mere og meget fint. Det skal blive en fascinerende kamp. Dejlig fascinerende kamp. Og venter. Så venter vi lidt. Må se, der er køleskab. Der er vente inde. Fuck, det er en dårlig joke. Du er dårlig. Og inden vi startede, så sagde fætter Lukas, at så skal vi vise hele verden, hvor dårlige vi er. Hvad vil lave det, Lukas? Det er sent om aftenen, det er fredag. Jeg er midt i sommerferien, så det er jo lige meget om det er fredag eller ej. Klokken er 22 om natten. Kunne jeg lige se på min telefon. Ja. Ja. Nice, det er slet ikke ret. Altså, det ville være fedt, hvis vi sidder op og optager. Og det bliver AP1, og så AP2, og så AP3, og så AP4, og AP5, og så 6, Hold nu mund. Ja, og jeg har en guldbar. Metal. Som er lavet chokolade. Nej, der er ikke noget cola. Vi må hente bag. Hvordan har man en guldbar af metal? Ja, jeg har en guldbar af metal. Og jeg Surprise! I'm back. Er du tilbage? Jeg selv. Welcome to the Twisted Tree Line. Hvad med min? Ja, okay. Du får sådan verdens nyeste deler. Ja, det er rigtigt. Så kommer jeg til at køre LOL med 300 fps. Sådan. Ja, jeg skal jo heller ikke have damage. Ja. Yeah. It's on. It's not on. Minions have spawned. Vent, jeg kan ikke... Er det... De har mest damage. Har de ikke alle sammen damage egentlig? De har kun en AP, vi har kun en AD. Let me at him. Hej, Malphite. Vi ses her i helvede. Jeg er en banan. Oh, Master fucking Yi. Og Stig er så OP, og det er Katarina også. It's on. Mordekaiser er i hvert fald ikke i nærheden af at være OP, men det er Jax. I den grad. Ja. Han vil kun have OP spillet. Ready for battle. Jeg så hvor meget han skadede, det var helt sindssygt. Jeg skadede ikke noget i den grad. Sådan der. Nu har jeg mit guldting til. Guldting til. Surprise! Og der. First blood. Nej. You have slain an enemy. Nej. Slain them. What the fuck? Nej. Hvad laver Malphite? Nej, ham der med os, han er AFK. Han er AFK. Ham der med os. The altars have unlocked. Oh my god. Let me at him. Ellers er han ude at pisse. What? Bring it on.
Han lå tænkt. Han er sådan en ting, der ikke kan finde ud af. It's on. Yes, jeg nåede hjem, inden de kom. Okay. Ja, det er herligt. Vi fik 2 af deres, vi fik den ene også, og vi... Back. Nej, han er ikke AFK længere. Eller, nu står... Er du... Nå jo, og jeg er... Ready for Okay. battle. Det er ikke en hammer, det er en kølle. Men It's on. prøv at se. Jeg... Det var min gamle. Let me at him. Nej, det er der er ikke så meget. Da jeg købte ham på et tidspunkt, så kunne jeg ikke finde ud af, så solgte jeg ham igen. Men jeg har fundet ud af, at jeg It's on. hans ku skader psykopat meget. Og hvis I tror, at vi ved, hvorfor han er bedre end mig, om der. Men det er han. Men han er level. Du har engang i mit ring, og du har så 4 accounts over Ready for battle. Du er level hvad? Level 30, ikke? ja, og jeg har en level 30 og level 22, som spiller. Nej, 23, og så har jeg en Ja, du er level Let me 30. at him. Han er level 30, og jeg er level 20. Motherfucker. Hvad er det, Malpit laver den? Bring it on. Jeg håber fandme ikke ham. Kom nu, hop på hende og lav et eller andet psykopat noget. Ja, det er ærgerligt. nej, nu kan jeg godt. Who's next? Hvad er det desværre? Jeg løber nu. Hvad er det skader, men det er sygt meget på det her. Okay. Rise. I'm back. Malpit. Tada! What the fuck? You have slain Jamen, an Malpit, enemy. han er stor idiot. You have been slain. Han er fed. Ja. Vi er sammen med en New, som ikke gør en skid. Han ser meget stille. Han ser meget stille, synes jeg. Let me at him. Du er en potion. Da. Surprise. I'm back. Tada! It's on. Nej! Yes! Tada! You have slain an enemy. Bring it on. Tada. Ja, kom her, din ting. Ready for battle. Du ved godt, hver gang jeg ikke spiller med dig, så høvler jeg. Det er fucking mærkeligt. Jamen det er rigtigt, hver gang jeg ikke spiller med dig, så spiller jeg mod som en nyt. Bring it on. Tada! Ja, det går fint. Tada! Her, du får det. Nej! Slain an enemy. Oh shit! Yes, jeg har... Jeg har også en ting. Ja, men han nåede ikke at bruge det. Nej, oh shit. Rise. Ses. Ja, hjælp. Vi overlevede. Så i det, vi fik alle 3, og vi er kun 2. Det er altså meget okay.